Yes. Jeg har James Coyle her, som jeg skal lave en kapacitetsanalyse på, en arbejdskraftanalyse, og så skal jeg foreslå noget træning til ham, og så skal jeg forklare ham lidt om, hvorfor det lige netop det her træning, der passer til ham, hvorfor det er, at han kan præstere bedre, hvad det er, der gør. Og jeg skal også lige fortælle om, hvilken energi og hvor det kommer fra, han skal bruge til de forskellige typer træning. Han har før prøvet med, at han vil løbe 10 km 2 gange i ugen, men det er ikke det, der lige fungerer bedst for ham. Og han vil gerne finde noget, han er god til. Og som vi kan se, så er James en ung fyr på 20 år gammel. Og så er han 185 cm høj, og så vejer han 100 kg. Hvilket godt kan give ham en lidt høj BMI, men det synes jeg ikke er så relevant, at det godt kan være lidt misledende. Hans fedtprocent er på 20, hvilket er en smule i den høje ende. Så han er en robust mand, vil jeg sige. Og det er løber sjældent. Han har så taget en max power test, en Wingate test. Og her der kan man så se, at han faktisk peaker jævnt meget mere end den gennemsnitlige, men han kan så slet ikke holde den lige så længe. Han slutter faktisk for 5 sekunder før tid. Vi har så også testet hans hvilepuls, som ligger på 55 slag i minuttet, hvilket er rigtig godt. Det er en atletisk hvilepuls, vil jeg sige, som vi kan se i et schema, jeg har her, hvor han er i alderen mellem 18 og 25. Og der ligger han jo så lige på at være atletisk, men det har vel også lov. Så jeg vil faktisk sige, at James han er bedst bygget til at skulle have noget kort og eksplosiv træning. Og så ved høj intensitet, det er nok det, han vil fungere bedst til. Og det er så der, han skal gå ind og hvor det er en anaerob energiforsyning. Så det vil sige, at han ligesom skal kunne omsætte energi rigtig hurtigt. Og det er så også det, han viser i den her test, Wingate-testen, at han duer til. Det er for eksempel ved styrkeløft eller ved sprint, eller lad det så også være en intervaltræning. Og så er det så, at energilærerne i musklerne, de bliver så brugt uden brug af ilt. Så styrketræning, sprint, intervaltræning er nok det, jeg vil tænke, han vil du bedst til. Og det, der sker i kroppen på baggrund af den her type træning, som jeg har valgt, og det, der gør, at han kan præstere bedre på grund af det her, det er, at altså det, der sker, det er, at han optimerer sin krops evne til at igangsætte hurtige og kraftfulde bevægelser. Og han forbedrer sin evne til at kunne gentage de her typer bevægelser flere gange, så han vil egentlig også kunne holde ud længere, og dermed blive bedre på den måde. Han bliver bedre til at signalere til at signalerne til muskulaturen de optimeres, og så vil glykolytiske enzymer øges markant, altså det vil sige, at nedbrydning af kulhydrater, det vil ske bedre, og det her det medfører så en produktion af en større mængde af mælkesyre / laktat, og det bidrager så til en forbedring af den her anaerobe effekt, det vil sige musklernes evne til at øge energiomsætning, og så også den anaerobe kapacitet, altså et mål for, hvor meget energi du kan producere i alt, altså i en kort tidsperiode, nu når vi laver det her, højintens, men kort tid. Så kan IF også lave noget hit, hvis det er det, han vil. Jeg har også tænkt, at han har en høj mængde af hvide muskelfibre, fordi at, når han er så eksplosiv, og så skal han fyre max energi af kort tid, og hvilket igen jeg henviser tilbage til min Wingate-test, hvor han peaker meget kort og eksplosivt, men så er det også det, så er han all out. Så det der med at skulle holde ud og være langdistanceløber, det vil han ikke du til, fordi så skulle han have flere af de røde blodlegemer. Nu leder jeg lige efter et bilag her, som vi kan se her. Og det har han umiddelbart ikke.
Afslutningsvis så vil jeg sige, at hvis han skal have hurtigt arbejde, som jeg tænker, han vil være bedst til, så kører han primært på kulhydrater, fordi han skal have den her hurtige energi, der er nem at tage. Hvorimod, at hvis han nu var til det lange løb, så skulle han også have, ja, selvfølgelig kulhydrater, fordi det er den primære energikilde. Men når det bliver langt arbejde, så går det over og tager på fedtdepoterne også. Så, ja. Der var lige her med, at hans kropsfedt, hvis vi lige skulle kigge på det, der ligger lige en lille smule overfat, hvis man kan sige det sådan. Så ja, det var ligesom det.